YouTube. Okay. Jo, ja. Undskyld lidt lag. Jeg tror jeg ikke er mere. Men jeg har jo snakket lidt om det tilbage. Og nu vil vi lige prøve lidt. Så det er godt. Det kan man ikke til at ændre. Acceptere. Godt. Nu prøver vi lige at lave det. Det tager jo lige lidt ekstra tid, når man, du ved godt, når man laver en ny verden. Så går det lidt langsommere, fordi der skal lige bygge det hele et eller andet. Men jeg kommer også til at filme sådan noget på mobil, så når jeg er udenfor og laver nogle aktiviteter og alt sådan noget, det kommer jeg til. Men jeg vil lige minde jer om, at de skal tjekke The Sorte Baron, THE uden stort, og så uden mellemrum, og så Sorte Baron. Der skal ikke være mellemrum, og der skal ikke være noget stort. Han har en rigtig fed kanal. Han laver noget XCOM og Knoll, eller hvad fanden hedder. Og han har lavet Tekken episoder, som jeg kan se på, og Super Crate Box, Circling Simulator, Team Fortress, og han har fandme også brug for hjælp til at få nogle videoer, eller for at vide, hvad for nogle videoer han skal lave. Det har han brug for. Så hvis I gad gå ind og hjælpe ham op, det ville være fedt. Hvad sker der nu? Hvordan går det for helvede? Spasser. Kom nu. Tror ja, sådan der. Kæftig hyggelig. Hvorfor Nå. Nå, men tak for lort, siger jeg bare. Nå. Hvordan fanden? Hvad gør jeg? Jamen, okay. Tak, siger jeg. Altså, det er meningen, at man skal starte med... Stå nu stille, din klamme guide. Stå nu stille for helvede. Nå ja. Det er sgu da rigtigt. Nej, men hvorfor? Stå stille, din klamme ting. Giv mig nogle ting og sådan noget. Ja, tak noget. Jeg dør jeg. Hjælp for fanden. Slå den ihjel. Se der, man. Kom. Det er fandme væk. Den kommer ikke tilbage. Hvad kraft, vi vil lade det. En lille kaninus. Nej, for satan. Hvor er kaninus? Hvad? Ej. Så I det? Hvad laver du, mand? Du sidder fast. Hvad fuck var der mange slime her? Du sidder fast. For helvede, nu bliver det så ikke der. Au, for helvede, I er jo syre i hovedet, mand. I kan bare slå på alt hvad jeg vil, fordi at så skal du se, at jeg har så meget liv her. Det er rigtig nydeligt at starte en netplay, og så man dør. Nej, nu. Nej. Hvad får min ting nu? Ja, juleslejren. Ja, tak for lort, ja. Jeg blev massakreret af by slime. Nå. Ved du hvad? Save.
En exit. Jeg gør bare noget andet. Single player. Random. Han der var der lige før. Han var også pænt fed. Næste dreng der kommer, tror jeg tager. Ham der. Han er fin. En flot navn. Hvis vi... Nu skulle jeg meget ret stoppe til. Det er fordi, at jeg brugte crap til hvad det hedder, gå ind på Markus, og så kunne jeg lige få lidt flere hus til min ven. Ja, det kan jeg lide. Hvor fanden? Guide han er dernede. Og er ikke noget med, jo gamle mennesker eller. Nu klarer de så ikke så godt, eller jo, men de ved godt alt det der ting, så ja. Guide, det har vi sgu ikke brug for. Altså. Hvor kan vi klappe solsætter her? Bare noget til 3 der. Ja, 3 det smager godt. Vidste I godt, at ristet edderkop, det smager nødder? Hvordan ved du det? Det er fordi, at det har set i fjernsynet, så Bubber han skulle spise en ristet edderkop og smagte edderkop. Nej, det smagte af nød. Ristet edderkop smagte nød. Altså det er et meget godt sted jeg bor. Ja, kom nu. Tak. Nu er fandme i gang. Kom du da ikke tak dernede, mand. Du er sgu da ikke til hakken igennem jorden. Det er blevet latterligt. Prøv at se her. Jeg står lige og hakker lidt af. Så kan jeg sgu da ikke gøre sådan her. Det kan man sgu da ikke. Jeg tror lige at tage min arm igennem og sætter en ny jordblok. Jo nu. Fordi en klam slime. Var det ikke noget med I nakkede mig før, hva'? Så kræfter den bare skal dø. Fuck. Kom her. Kæmp. Nå, jeg har nok fået at vide af jeres far og mor, at der er sådan en lidt svag unge herovre. Kom her. Nu vil du komme hjem og sige. Eller. Ja. Nu vil din døde krop komme hjem og sige, at de er ikke stærke alligevel. Nej, de er ikke svage alligevel. Pisse stærke her. Fuck, der kommer en lille bitte rød, men det er sikkert den søster. Den kommer kraftigt rød i mig nu. Der kommer der en lille rød slime. Gør du slå hårdere. Det var den niver. Der kom der. Hvor helvede. Shit. Ja, for satan. Venner, mand. Kræfter mig for min hakke. Det var meget liv for sigt. Man skal ikke ramme det lort. Kun er det hopper, mand. Dø nu. Dø. Der er kraftet med mere liv, kan jeg se. Så dø dog med dig, man din spasser og god. Hvor fanden liv har sådan en lille... Fuck, sådan en har meget liv, mand. 100 et eller andet.
Fuck, da den fede klammerslime går ned og lagt min marker. Det er fandme snart galt. Ja, usual slime, ja godt, kom nu bare. Kender han som en penge. Så det er sådan en lille møgting. Hvorfor det? Hvad er nu det? What? Altså fuck af fra mit hjemland, venner. Fordi om sit eget, den er skudt. Vent nu. Jeg skal ikke. Okay, hvad? Nå, det er bare mig, der er lidt blind. Nej, jeg er dårligt til tilbage. Så kom den søster lige og myrdede mig. Tak for lort. Han er sgu da en gammel ham her. Lige før havde han skulle da skæg og alt muligt. Nå, der var ingenting. Og jeg fanden fra en så baghave. Ja, ja. Hvor er alt det væk her? Gå nu væk. Så. Nej. Jeg tror, de er hurtigt at bygge nu og her. Hvad må væk, kom ind. Ha! Hvad siger du til det, var? Slime. Så dræb mig nu, var. Nå, nu er det tøs. Du er simpelthen lille slime. Du er simpelthen lille slime. Nå, du kan ikke dræbe mig. Nå, det er synd for lille slime. Ja, det er det. Gå væk. Inden resten af jeres familie kommer og nakker. I kan nok ikke komme ind nu, hva'? Det er fandme ikke mit problem, det er fandme jeres. Så I skulle da bare lade at stå og hakke i mig. Kommer fandme ikke herop da. Det kan jeg sgu godt, det kan jeg allerede fortælle jer nu. Få ud med jer. Kunne jeg også fange jer, så lave et lille rum til jer. Så skulle I parre. Og så skal jeg knap lige mig op nu. Så det var forkert. Jo, vi kan nu, hva'? Det kommer jeg aldrig. Hvor er de dårlige tilbage, jeg har lige lagt med. Ja. Nu er de i kraft med at komme ud. Det skal lige noget under jer begge to lige om lidt. Jo, please, kom ud. Skal jeg kraft med. Hvor er den fanden? Så. Bare dø med jer. Så viser jeg alle her igen. Det var så lige moren der. Okay, det var det ikke. Moren ikke. Det er sådan en fed big pink slime, der bare kommer og slår mig fuldstændig ihjel med 88 liv. Nej, 88.000 liv. Det er slags plante. Ja, nu kunne jeg godt få kan man have ikke nogen flyve der, ikke? Game of Flaming her. Og vi ses.